bliver en af de dage, man kommer til at huske. Det var en and, og her med shotcam. Far! Det var en snip. Der nåede jeg ikke at aktivere shotgun. Morten, den snip! Den fører videre. Det var den tog. En anden blev du til. Og en forbi du skulle på en snippe. Og der var flere snipper. Næste tog. Jeg synes, den får noget i første skud, så derfor skyder jeg igen på den, selvom den er meget bag til. Anden skud ligger han så. Man rejser sig og kravler ind i grænderne. Her med shotcam. Her kan man se, at man skyder en 3 over i første skud. Og kan rigtig se, man er lidt baglig på den i anden skud. Men jeg er sikker på, at rammeren, når man også ser her, synes jeg, at den opfører sig lidt underligt, når den kommer op på den anden side her. Derfor skyder jeg igen, selvom man er lidt baglig.
Jeg er selv på den her side af solen, så jeg prøver på at komme over til dyret, for at kan få den aflivet, så jeg kan se, den ligger derinde og slår med hovedet. Du ligger derovre, den ligger ordentligt død. Der skød dyr, men den ligger ordentligt død, ligger over på den anden side. Den skal lige over og fat i hende, den stikker af. Og det klinger han på. Den virkelig vækker sig. Lidt dyb for at gå igennem. Ja. Det er jo her. Da jeg når det over, så er den død. Og det er faktisk det første, der jeg opdager, det er en buk. En buk? Normaltvis skulle det faktisk ikke buk i efteråret. Hvad er det, jeg har gjort? Det var en buk. Ups. Det var en fin buk. Den var der større, end jeg rækte mig. Jeg kommer lige igennem. Det skyder jo første gang. Det kan jeg godt se. Han fandt den bag ven. Så står den herovre og trumler lidt rundt. Så den der løb igen, så skyder den igen. Jeg kunne bare se i hovedet, den kørte derinde. Så tænkte jeg, åh nej. Hvad lukker jeg? Så er tilbage på pladsen igen. Så den er jo ikke over. Slip bagud! Ja ja, den kommer med vind jo. Den kommer med vind. Slip! Kaput! Ja. Der nåede jeg ikke at aktivere shotcam. Ja. Land nede der, hvor du startede. Godt her.
Kommer for sent og alt muligt, og så skyder det hele, hva'? Træerne gror dog ikke ind i himlen. Det var den sot. Det var en rigtig god sot for mig. Så er det videre til næste sot. Der blev skudt efter lidt snæpper i den her sot. Det var paraden for i dag. Rigtig fin dag. Tak. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.